Hej, hvad så YouTube? Det er Crafty Gaming Digger, og velkommen til en ny video på Fortabt. Jeg tror, det er episode 3. Og undskyld, der ikke er kommet så mange videoer med Fortabt. Men jeg er tilbage igen med noget YouTube, og det må I undskylde alt. Jeg har været meget inaktiv. Jeg har haft en server, jeg skal passe, og min server er 1.8, 1.9. I kan join med begge opdateringer. Og ja, det er bare nice. Og Krabbe, han er... Tak til dig, Dyrt. Når vi gamble lidt, så kan jeg snakke lidt. Serveren, vi har fået casino plugin på serveren. Det. Og jeg håber egentlig, I nyder mange server, når den åbner. Der kommer til at være nogle ændringer her for tiden på serveren. Men jeg kommer tilbage, når jeg har brugt nogle flere keys af det. Så ja. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Så jeg er tilbage alle sammen. YouTube Krill, han har hjulpet mig med at komme i rank op til Svanen. Det er rigtig glad for. Og så er det ikke pisse til, når man skal rank op her. Yeah. Det er pisse til, når man skal rank op her. Så yeah. Ja, tak til... Vi er tilbage, vi rank op. Easy. What? Hvor fanden ranker man op?
der. Jeg køber den. Og så venter vi lige. Ja, jeg tror, han viser mig rundt. Hvor er Krause henne? Så skal jeg lige lave den fucking kiste dernede. Og så tror jeg, vi slut for den her episode. Og jeg håber, I nød den og alt det. Jeg ringer op til Svane nu. Dejligt. Men vi ses i episode 5. Og måske om et stykke tid, når jeg ringer op til få tabt igen. Måske vi ses i hvert fald næste gang. Hej hej. Nå, vi er tilbage. Okay, vi går til for tabt igen. To gange rank up på en dag. Det er vildt. Ja, rank up til mig igen. Ja, vi ses. Han er der lige så slet rundt om.
Ja, men så ses vi i næste episode af Fortabt. Ha' det rigtig godt indtil næste gang. Hej, hej. Og det er din slutning. 100% slutning. Hej.